Kom lige nu, guys. Jeg skal vise dig noget. Okay, vi sammen, vi sammen, vi sammen. Nej! Prøv at se det her. Pissegodt. Du må du bare prøve, mand. Der sker ikke noget. Det er den vildeste følelse. Det er næsten bedre end sex. Okay, hvad er vildt? Okay. Det er overhovedet farligt. Er du helt sikker? Ja, ja. Men du tager ufarligt. Så stik mig noget. Okay, men du skal fandme ikke sige det for mig. Der er jeg rolig nu. Okay, så gå ind på toilettet og spise det. Det er smækker. Jeg lavede Lukas meget så mærkeligt. Det rager sgu da ikke dig, Spasser. Rolig nu, makker. Stop nu af, Lukas. Hvad fanden har du gjort ved ham? Skulle du ikke gjort en skide, mand? Nej, nej, som om. Ej, kom, piger, vi går. Lad bare skride. Skal du ikke se, hvor jeg er møgfisser? Skrid nu med jer i fucking møgtaber, mand. Fuck. Hey, det er sgu min hus. Du kraftede selv skride, mand. Så gør jeg fandme bare det. Gider det ikke med sammen, jeg er narhovedet. Lukas, vågn op. Lukas. Hvad? Hvad skete der med dig i går, du slet ikke dig selv? Det var Rasmus. Han gav mig noget kokain. Han sagde, du var totalt ufarligt. Hvorfor tog du det? Jeg var halvfuld. Jeg blev fristet. Han sagde, det var totalt udfordret. Ej, Lukas, du ved ikke, hvor skuffet jeg var. Vores venskab gør lidt det samme lige. Jamen, det må, piger, det må I virkelig undskylde. Stop, Lukas, det bliver ikke det samme. Lukas, vi kommer aldrig til at stole på det så meget, som vi gjorde før. Jeg forstår dig virkelig. Det må I virkelig undskylde, piger. Kom, piger, vi går. Nu har du noget at tænke over. Ja, Lukas, jeg håber, at vi virkelig tænker over det, du har gjort. Nej, piger, I må ikke gå. Jeg tror, det var der kalder han. Nej, det er ikke mig. Det var bare mig, så jeg me.
sad.